Hold i benene, hold i benene, hold i benene. Ikke. Martin Rasmussen. Hold i benene. Daniel. Santos. David. Næste gang. Nej, begge benene. Ja. Niklas Rosson. Lidt og lidt. Okay, ja. David. Kør 50-50. Fodlås. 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 Ja, David. Godt, David. Godt, David. Niklas Rosson. Ja. Det er sjovt, op igen, op igen. På tredje kamp. Det er jo, vær opmærksom på træningen. Kom nu op, det skal ikke være det er rigtigt. Der har du været i, der har du været i. Kan du arbejde med dem? Så tager du positionen. Ja. Op i kælen, David. Op i kælen. Beskyt hovedet. Ja. Ikke der, David. Skal ikke være bange for at gå et skridt tilbage. Husk fronterhus, David. Hold væk på opdelen. Opdelen. David, eksplosion. Eksplosion. Position er det vigtigste, Jonas. For at ikke trække den guard igen. Ned med den opdelen, Jonas. Op. Kig op. 90 grader med alt selv, Jonas. Alle vinkler er 90 grader. Sige, han skal ned, han skal. Ja, rull. Godt, David. Lækkert, Jonas. Hør det game der. Skal vi vende mod ham? David. Eksplosion. Hit bom. Ja, godt, David. Flad helt ud med hoppen. Ja, lækker. Position. Eksplosion. Hitbom. Hitbom. Ellers går til sejl igen, så du kan tage den. Switch. Position. Tænke position. Switch. Der er noget stille og roligt op, og det er rigtig flot. David, lad ham ikke kravle op. Ja, du begynder lad ham ikke at kravle op, David. Roligt, Jonas. David, lad ham ikke kravle op. Ja, ja. Ja, ja. Træk helt ud af dasen. Ja, sådan der. David, kør fodlåsen. Kør fodlåsen. Op og stå, Jonas. Op og stå. Skøn væk op og stå. Der, ja. Få ham igen med det samme. Du har flere kræfter. Op og stå sammen. Du har været klar. David, tag fat i benene og smid ham. Ofte, Jonas. Ofte. Ind med albuerne. Ofte. Det er fucking godt, Jonas.